vi har fundet på sådan et spændende projekt, der skal til at sælge. Der er nogen, der kalder det husbåd, men vi synes, det er et grænt ord, så vi kalder det en marinevilla. Og det er et projekt med sådan en marinevilla på lige knap 50 kvadratmeter og 50 kvadratmeter terrasse. Og den er lavet som nærmest som en multibolig. Du kan vælge, om du vil have den liggende i vandet. Den kan stå på en campingplads. Der er jo meget i røg om i øjeblikket, om man har lov til at stille mobile homes på campingpladser. Og der passer den her lige til. Så den kan bruges til begge. Man kan købe den, som på starten er købt den som en båd. Og så kan man jo sige, at nu gider vi sgu ikke ligge i vandet mere. Så får man en kran, der kan løfte 12 tons. Og så kører man hen til campingpladsen, og så har du en campinghytte. Sig mig lige en gang, Kasper. Du har jo talt med folk her i dag. Hvad siger de til den? De er det vildt imponeret over kvaliteten og indretningen og over den rigtige brug af pladsen og så videre. Og især tagterrassen også er utrolig stort trækplaster på den. Ja, folk kan godt lide den. Synes, det er spændende og interessant projekt. Det er ikke noget, de lige har set før? Nej, det er det ikke. Det er noget helt nyt. tror du, at folk kunne tænke, de skal lige vende sig til tanken, fordi man har ikke forestillet sig, at man måske skulle have et sommerhus i en havn. Ja. Tror du, nu det. Hører du til den yngre generation i forhold til Axel? Ja. Ja, selvfølgelig gør de det. Alle folk de synes, det er interessant, og det er unge som gamle, som er kommet her i dag og har kigget på det og synes, det er så interessant. Nu har du stor erfaring med den voksne målgruppe. Kan man ikke sige det med autocamper? Jo, det er det. Er det den målgruppe, som tænker, jamen det er lige også det her. Nu har vi måske netop haft en autocamper ligge og kørt rundt i Europa. Nu vil vi gerne have et sted. Og man kan vel flytte den fra havn til campingplads efter behov, som man synes. Jeg ved, du flytter den ikke lige på en weekend, men du kan sige, denne sommer tager vi her, og næste sommer tager vi der. Det er, den er, man kan bruge den til lige, hvad man vil. Jeg tror til gengæld, at den appellerer til alle, fordi det er oppe i tiden i øjeblikket, at man gider ikke sidde i en flyvemaskine til Mallorca, man gider ikke sidde i en flyvemaskine til Gran Canaria, man vil prøve noget andet. Og der er det her virkelig et rigtig, rigtig godt alternativ. Og vi får også tre liggende. Vi håber fra 1. april at have tre til liggende i Slotsbrøn i Nykøbing Falster, med 400 meter til bymidten, og med udsigt over Guldborgsund og solnedgang over Guldborgsund. Og de bliver til at lege fra 1. april af sat til løbet. Kan man få skrevet i kontrakten, at der er garanteret solnedgang? Det tror jeg kommer til at knive. Hvor starter priserne? Jamen, hvis vi snakker et ugeophold, så uden for højsæsonen, der koster 7.900 for en uge. Men så laver vi nogle forlængede weekender. Uden for højsæsonen, man kan leje den fra torsdag til søndag for 3.900. Der er plads til fire voksne og i hvert fald to børn. Altså der er seks sovepladser i den. Og hvis man vil eje den, hvad så? Hvor er vi så henne? Jamen så starter prisen som båd, så starter den ved 799. Og så er det ligesom alt muligt andet, så kan man jo købe til. Ja. Altså, men hvis man skal have den, som den står her, hvor den virkelig er i liga for sig, så er man oppe omkring 1,2 millioner. Og som campinghytte, så er den cirka 200.000 billigere. Okay.